Mad er livets motor og alle levende væseners energikilde. Men mad handler om mere end overlevelse. Mad kan bygge broer og begrave stridsøkser. Mad er hverdagens krydderi, og uden mad og drikke dur helten ikke. Mad er dufte og smage. Mad kan være surt, sødt og bitter, ligesom følelser og relationer mellem mennesker. Det kan være salt eller fyldigt som umami. Mad kan være sprødt, fedtet, koldt, varmt, fast og slow. Mad er kærlighed og fællesskab. Når vi deler et måltid, er det en anledning til at snakke om det, vi ikke har nået, og tilbringe tid med hinanden. Som børn fejres vi med mad og søde sager, og forbindelsen mellem mad og kærlighed fortsætter livet igennem. Der findes ikke én opskrift på det gode måltid, men der findes nogle faste ingredienser, gode råvarer, hygge og nærvær. Mad er vejen til hjertet.